Arter. Så, der er så mig med mit højre ben. Ja! Nu kan du lave dit nummer igen. Jeg troede bare, du rørte luften, der blev nat. Jeg tør altså ikke komme derop. Og hvad skulle det der så gøre godt for? Det ved jeg. Det er også i orden. Kæft, den er god. Jeg tror bare... Prøv at se, hvor bulten er. Det var helt vildt. Det var ikke normalt. Ikke normalt. Du var heller ikke så meget normalt. Ikke spil. Lad være, Chris. Lad være. Du rykker også en is. Nej, det er også godt. Jeg tror bare, jeg skynder mig at skyde. Og så rammer jeg alt det. Oh, yalla bum, yalla bum, yalla bum. Yalla bum, yalla bum, yalla bum. Lad nu værk. Den lå lige til helt lukket. Jeg er ligeglad, du hænder selv. Det siger du.